Hej YouTube. Ja, i dag der har jeg overtaget Mathias' video, for jeg vil lave lidt sjov med jer, og han ved det skarpt ikke, så ja, I skal stille. Okay, jeg skal ikke lide Monster Energy, så så se det her spil, det her spil. Hvis du kan lide det her, så er du sej. Det er så fedt. Og min ven, han er i, han hedder Mini Pomfrit. Han er bare så sej. Mini Pomfrit, og han er i level 10 fugl, nemlig. Ja, level 10 fugl. Nej, han er ikke i level 10 fugl, han er 55. Ja. Så ja. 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 Lille maskine, der står bag ved dig, Nadia, teleporterer Mathias frem. Gå venligst væk fra kameraet, Nadia. Ellers eksploderer den. 3, 2, 1. Nu! Den er ikke eksploderet. Ding! Teleporteret til Mathias. Der er en kænguru. En kænguru. Hvad skal vi lave? Hvad skal vi lave? Jeg gør alt, hvad du siger, Nadia. Jeg er din nye tjeneste. Okay, gå ud og tage 2 Monster Energy, så jeg kan drikke dem. Okay, det er bare i orden. Bap, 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 bap. Der er helt vildt mange. Helt vildt. Åbner døren. Lukker døren. Ja, så han lige skal lige hente dem. Ja. Jeg tror, han kommer om ikke så lang tid. Så er jeg tilbage. Det tog ikke ret lang tid, Mås. Jeg har 2 Monster Energy til dig. Mange tak. Ja, som I kan se, så... Jeg sætter mig ned. Ja. Som I kan se, så drikker jeg Monster Energy. Ja, Monster Energy. Monster Time. Min mund er en monster. Skal jeg gøre noget? Sæt den her derude igen. Må jeg drikke det sidste? Ja. Jeg drikker en anden. Ja, ja, jeg er faktisk virkelig god til så har jeg været i skraldespanden med den. Skal vi se noget tv? Ja, TV2. Spol på TV2. Ha! Se! Borgmesteren! Som du ved, så er vi Skype. Du må ikke sige, hvad jeg hedder på Skype. Du må sige dit navn, men ikke mit, for jeg gider ikke have jer som ven. Ja, okay, jeg siger, hvad jeg hedder. Jeg hedder Mathias Hansen. Jeg skal ud og tisse med olie. Bip, bip, bip. Han er underlig. Skal vi lige se. Skal I bare se, hvordan man laver noget rigtig pænt hår. Okay, nu skal I se, hvordan den står på hænder. Hvor fanden jeg har det?
og det er rart, det har lige regnet hos os. Kender I sådan en her? Man kan få den i Horsens. De er mega sjove. Skal vi vise jer et eller andet sjovt med den? Bruger lige den her. Det er en flad en. Ja. En flad en. Skal du være sådan her? Så kan du være sådan her. Nej, lige så I kan se mig. Det er bare, det er rigtig pensel. Jeg kommer tilbage. Jeg fik chok, mand. Snakker du stille? Hvad er det for en tinges, der lyser grønt der? Det er hvad er det? Ja. Jeg er en robot. Jeg har bare fået skin på, så jeg ligner Mette. Min mor kommer med popcorn til os. Seriøst? Ja. Jeg fik lige... jeg fik lige det der... Stik for en bi. Hun er desværre død. Min chef er død! Jeg bliver nødt til at slukke kameraet. Nå, hej. I får lige lov til at se ud til himlen. Hun er lige deroppe nu.